Ja, så er Viberen og jeg ankommet til vores midlertidige residens i Vester Åby. Vi har simpelthen langs hovedhuset har vi vores lille logi, og det er nogen, der virkelig giver den gas med planter og sager og hygge alle hvide vegne. Der er simpelthen så pænt og frodigt og velordnet. Se her, der er for eksempel et lille æbletræ, som bærer nogle kæmpe store æbler. Altså en lille træ at være, ikke? Og der har vi et lille hyggeareal her, ikke? Og man kan sidde og få sig et stykke tobak. Og så heromme bagved, der har de noget køkkenhave i potter og spande og sager. Der er jo simpelthen majs og porre og kartofler, og det er meget, meget frodigt. Og så er der vinduesranke hele vejen hen her, ikke? Der er simpelthen druer. Druer, så hatten passer, ikke? Og så har vi vores indgang her. Le entrée, som man siger over i Frankrig. Og kommer vi ind her, og der har vi så en lille spiseafdeling, en lille sofa- og tv-afdeling, køkkenafdeling og en lille potteriet herude. Potteriet, potte, vask og dusche, og have valgtegn i spejlet. Ja, det er meget, meget godt og imponerende og fantastisk. Og der er så, der er wifi, kaffemaskinen, dejlig sofa, flimmerkasse med UC-box og noget. Og så har vi så soveafdelingen her. Der har vi så planer om at sætte sengene sammen. Det kan lade sig gøre. Og så har vi medbragt 2 guitarer. Så vi har planer om at give den gas ned på gågaden i Svendborg. Og tjene til dagen og vejen. Men sådan ser det ud. Og Viberen er her endnu. Hun er ikke løbet hjemmefra.